YouTube. Det kører for dem, det går her. Velkommen til en video inde på VikingCraft. Ja. Are you English? Click here. Wow. Fed spawn. YouTube. Jeg skal nok. Kun for vokter. Jeg ser ikke god af. Nå! Men hej, YouTuber. Ja, det har jeg vist. Der er ni inden. Fed. Blip. Åh, ja. Ja. Du. Nå, men har jeg haft en god uge? God fredag? Eller har jeg haft en god torsdag? Ja, så. What the fuck hacker han? Det var ad. Fuck, hvor klamt. Nå, men jeg prøver at kontakte dem om en ytersæl. Jeg kommer om lidt. Om jeg finder en. Hey, dig der. Hej. Ja. Kan du finde mig sådan hus, hytte? Der er du kommet til den helt rigtige viking. Jeg er ejendomsmægler viking, Kaptajn Knas, og jeg har den helt rette bolig til den helt rette viking. Så hvad for en viking er du? Er du en af dem, der virkelig godt kan lide at bo småt, så har jeg en lækker, lækker bolig herover til den summe pris af 600 om dagen. Der er plads til det nødvendige, og ikke mere. Det er den almindelige vikingsbolig. En rigtig viking bor småt, som vi siger her på VikingCraft. Vi kan også finde en tredje bolig, en helt anden bolig, som er en med lidt større form for rum og muligheder. Det koster godt nok mere, og kræver, at du virkelig gider at spille på denne her server, som en slags super viking, eller som vi kalder det, en valkyrie viking. Valkyrierne er dem, der samler de døde vikinger op på slagmarken og sender dem op til Valhalla, hvor de skal slås i Valhalla hver dag og øve sig i
til at klare Ragnarok. Dette her er en rigtig super vikingcelle. Der er masser af plads, lækre vinduer, og man kan helt selv vælge, hvad for en det skal være. Her kan du se for eksempel havudsigt. Rimelig luksus. Vi kan også vælge en helt tredje hytte, som kun er for de eksklusive VIP. Vikinger, ja. Og de er virkelig... De får virkelig så hatten, den passer. De har til gengæld selvfølgelig også en større rolle på det her. I den her by, og de er yderst respekterede og meget kendte. De er faktisk kendte alle i byen. Og sådan en hytte har vi herovre. Det herovre er VIP. Super VIP, eller hvad skal vi kalde det? En ægte villa. Se den lige ude fra tagrender. Der er vinduer, der er dør, der er donation system. Der er... Ja, lad os gå ind for at se, hvad der er. Der er... Dødelag af døren. Undskyld. Der er kamin, der er lækker sofa, du ved, rigtig chiller sofa. Vi har opbevaringssystem her, vi har minikister, vi har de store kister herover. Og sidst men ikke mindst, så har vi den helt store plads til de helt, til de helt rigtige penge. Masser af weed. I den her celle hytte vil du få det weed, du skal bruge for at komme op til den næste by. Så valget er dit. Er du en almindelig viking? Er du en super viking? Eller er du en ægte YouTuber VIP viking? Det sidste. Det sidste? Ja. Okay. Det forpligter, men det betaler sig. Så denne hytte kan du få til den nette sum af... Ja. What? Jeg tror, jeg har skrevet forkert. Nå, der står ikke, at man, ikke, at man tager forbehold for fejl. Så du får den til 1 krone om dagen. Fuck, der tabte jeg mange penge, mand. Jeg kunne lige så godt have gambling. Okay. Tak for handel, eller hvad man kan sige. Ja. Nu vil jeg gå hjem og begrave mig selv, og så fortælle min kone, at hun skal slå mig ihjel, fordi jeg har tabt penge. Hvorfor? Jeg solgte hytten til 1 krone. Nå, okay. Men tak. Jamen, så er vi tilbage. Er det godt? Hvad synes I om det der klip? Det var, jeg synes, det var ret sjovt. Ja. Men jeg har en ytehytte. Det er den her, I donerer bare. Der kommer et hoved her, et skilt her senere, og så kommer et... Ja. Men vi ses næste gang. Ja, det er rigtig godt indtil næste gang YouTube. Næste torsdag eller fredag. Hej hej, inde på serveren. Ha' det godt. Husk at subscribe og like. I bestemmer helt selv. Ha' det godt indtil næste gang. Hej hej.